I dag får du et kort program for din mave, din ryg og dine hofter. Hej og velkommen til yoga. Jeg hedder Christina. Du får nok brug for et ekstra tæppe ud over din måtte og måske et tørklæde eller et yogabælte. Men allerførst start med at gøre plads til dig og tage denne her tid kun for dig, så du kan koncentrere dig om dagens program. Sid stille i den stilling, som du føler bedst, for eksempel i skrædderstilling, og tag et par dybe vejrtrækninger helt ned i maven. Og giv slip på det, du var i gang med. Stil ind på det, du gerne vil nu. Og prøv at finde ro til det. Din tid for dig selv. Et øjeblik, hvor du gør noget godt for dig. Du skal starte med at komme op på alle fire. Så du sætter dine hænder lige ned under skuldrene. Knæene lige ned under hofterne. Og så laver du kat-ko, hvor du først svajer og runder. Trækker vejret ind, når du svajer. Puster ud, når du runder. Og kører bare for dig selv i dit eget tempo. Det passer med din vejrtrækning. Væk ryggen op. Få gang i rygsøjlen. Ungdommens kilde. Prøv nu at tage det ene ben med i bevægelsen. Du strækker benet op og bagud. Du trækker vejret ind og svajer. Puster ud og trækker benet ind under dig. Op og ned. Og igen vejrtrækningen. Træk vejret ind, når du svajer. Pust ud, når du runder. Og lad benet køre med. Tag den sidste runde. Sæt knæet tilbage. Og tag en tur med den anden. Se om du kan få pande og knæ til at mødes, når du er inde under maven. Tag den sidste. Og sæt knæet tilbage i måtten igen. Og vend lige håndledene om, hvis du synes, de er blevet lidt belastet.
så skal du ned på maven. Og du skal op i buen, så det er her, du måske har brug for dit tørklæde. Vi skal have fat i fødderne med hænderne. Og hvis ikke du kan nå, så kan du lige slynge et tørklæde rundt om dine fødder. Men prøv en gang at komme ned med panden i gulvet. Bøj knæene, så fødderne vender op mod loftet. Så prøver du at se, om du kan få fat i dine fødder eller dine ankler med dine hænder. Og ellers tager du fat i dit tørklæde. Så løfter du hovedet op. Spænder alle musklerne i ryggen. Ballerne. Bagsiden af lårene. Kigger frem. Og balancerer på maven. Strækker armene. Trækker vejret langt ned i maven. Strækker dine hofter. Styrker musklerne mellem skuldrene. Styrker alle musklerne på bagsiden. Strækker dem alle sammen ud på forsiden. På forsiden af lårene og hofterne. Og kom ned igen. Og læg lige et øjeblik og få vejrtrækningen til at falde til ro igen. Armene ned langs siden. Så lægger du panden i gulvet. Hænderne ind under skuldrene og skubber dig op på hælene. Kamelen, så du skal op og stå på din knæ. Du ombøjer tæerne. Og så skal du se, om du kan få fat i din hæle her bagpå. Så du læner dig lidt bagud. Lokaliserer din hæle, støtter på hælene, skubber maven, brystet frem, strækker godt ud på forsiden, kigger op i loftet, trækker vejret lige ned i maven. Samler skulderbladene, så hælen ned igen og kommer frem. Og ned på hælene. Nu ved du, hvordan den fungerer, så tager vi lige en tur mere. Så du kommer igen op på knæene. Finder din hæle. Og tager fat. Skubber hofterne, maven, brystet frem og op. Kigger op i loftet, samler skulderbladene, trækker vejret. I maven. Hagen ned. Kom frem. Og ned på hælene. Ligesom kamelen kan vandre rundt ude i ørkenen i dagevis, uden at drikke eller spise, så stimulerer denne her øvelse også din sult og din tørst. Vi skal lige vende den anden vej i forhold til alle de her bagudbøjninger, så du skal ned i barnets stilling. Så smid hælene, slået rør, knæene lidt ud til siden, og læg panden i gulvet. Armen ned langs siden. Panden i gulvet, næsen rører lige ved
måtten. Og lad armene ligge ved siden af kroppen. Slap af skuldrene. Træk vejret hen over lænden og ryggen. Flyt hænderne over til knæene og skub dig stille og roligt op og sidde. Sid et øjeblik med lukkede øjne. Kom tilbage til rummet, til hverdagen, dine opgaver, til en dyb vejrtrækning. Tak fordi du kiggede med. Hvis du endnu ikke abonnerer på den her kanal, så kan du gøre det lige herovre. Og skriv nu endelig en kommentar til mig herunder. Jeg vil elske at læse, hvordan det går med din yogatræning. Ha' det nu rigtig godt, til vi ses igen. Namaste.